Halløj derude. Ja, det ser noget anderledes ud, end det plejer. Det er helt bevidst. Hvis du følger med her på kanalen, så ved du jo, at jeg plejer for det første at stå op og fortælle de her historier, de her fortællinger, som der er på kanalen. Og du ved formentlig også, at det plejer at være sådan ret skarpt. Der er en fortælling, der skal fortælles, og det gør vi så. Så kommer der nogle billeder ind, måske nogle videoklip og sådan noget, som er med til at illustrere den historie, jeg står og fortæller til dig derude, jer derude. Grunden til, at jeg sidder her lige nu, hvor jeg gør nu, det er, fordi jeg godt kunne tænke mig at prøve at lave noget andet. Ikke noget andet i stedet for det, du normalt ser på kanalen, men i virkeligheden noget mere. Og hvorfor kunne jeg så tænke mig det? Jo, jeg kunne bare godt tænke mig at lave mere indhold på kanalen. Der går jo nogle gange så går der cirka en uge imellem, der kommer en af de her fortællinger på kanalen. Nogle gange går der længere tid. Og det ærger mig hver gang der går længere tid. Men det er desværre bare sådan det er. Fordi ting sker. Men jeg kunne godt tænke mig, at der kommer noget på kanalen, og noget op på kanalen oftere, end der gør. En gang imellem, så lægger jeg jo også nogle YouTube Shorts op, som også nogle gange kommer op på Instagram og sådan noget. Men jeg kunne også godt tænke mig at lave lidt længere videoer. Grunden til, at der ikke kommer noget op oftere, altså at de her videoer, du er vant til at se, det er, at de er relativt lange i den forstand, at det tager et godt stykke tid at lave dem. Jeg skal først lave en masse research på det enkelte emne. Først beslutte mig, hvilket emne det skal være. Så skal der laves noget research. Jeg skal finde ud af, hvordan fortæller jeg bedst den her historie. Så skal der skrives et manus. Så skal jeg finde ud af, okay, hvad for noget billedmateriale og måske videomateriale skal jeg bruge for sådan ligesom at illustrere det, jeg fortæller om, og så videre, og så videre. Så skal det hele klippes sammen til sidst, og jeg skal sørge for, at lyden er okay, og at lyset er okay, og jeg skal regulere lidt på farverne og sådan noget. Og så skal det lægges op. Så det tager bare noget tid at lave de her videoer, og det synes jeg bare er fedt. Jeg elsker at lave de her videoer, jeg vil blive ved med at lave dem, men jeg kunne godt tænke mig at lave noget mere. Jeg kunne i virkeligheden også godt tænke mig at fortælle flere historier, eller jeg kunne i virkeligheden godt tænke mig at fortælle mere, også for de historier, der allerede har været på kanalen. Og det er faktisk derfor, jeg sidder her. Jeg er nemlig i lang tid nu faktisk gået og tænkt i andre formater, nye formater, som det her, hvor i stedet for at have noget, som er scriptet, for de videoer, du er vant til at se, de er scriptet. Der er et manus, som jeg står ikke og læser op fra det, men jeg har lavet et manus til mig selv, som jeg står og fortæller om, og så en gang imellem, der bliver jo klippet en gang imellem, så det kan nogle gange være, fordi jeg lige kigger ned, hvordan er det nu lige, det er det der, det er det afsnit nu, og så fortælle. Men at jeg kunne godt tænke mig et format, som er mere, nu taler vi bare om et emne, og det kan være et emne, som passende er blevet lavet en video om tidligere på kanalen. Det sker nemlig meget ofte, hvis ikke altid i de her videoer, at der er ting, jeg ikke tager med i videoerne. Ting, som også har indflydelse på historien, eller som er en del af historien. Personer, som har indflydelse på historien. Hændelser, der har gået forud for den fortælling, vi har. Og ting, som sådan ligesom har haft indflydelse på det, der sker i den samlede fortælling, men som ikke er nødvendigvis afgørende for den overordnede fortælling. Og hvis jeg skulle have den blive hele med i den fortælling, så ville den blive alt for lang, og så ville der gå alt for længe imellem videoer på kanalen. Så derfor så har jeg tænkt, hvordan kunne jeg lave nogle videoer, som også fortsætter de her historier, eller bygger noget mere på, men som ikke er lige så tunge rent produktionsmæssigt. Så det er jo derfor, jeg kom på det her format. Og nu skal jeg prøve at give dig et eksempel, uden at lave en video. Men det jeg forestiller mig i den forstand her, det er, lad os for eksempel tage udgangspunkt i en video, der har været på her på kanalen. Det kunne være, det kunne for eksempel være slaget ved Cannae, da hærføreren fra Karthago, ham her Hannibal, han sender sin kæmpe store hær hen over Alperne, den her farefulde færd hen over Alperne for at overraske romerne, og de lander i Italien, og ved Cannae, der knuser han
en romersk hær, der er næsten dobbelt så stor som hans egen. En vild fortælling. Den har jeg fortalt her på kanalen. Men der går også en masse forud for det her slag. Den her ydmygelse af Romerriget, som Hannibal han pådrog dem. Der gik en masse ting forud for det. Der var altså for eksempel den her rejse hen over Alperne. Den nævner jeg også i videoen, og jeg tror også, jeg har lavet en YouTube short eller noget på Instagram, hvor jeg lige fortæller om, at han havde krigselefanter med over Alperne her også. Han mistede jo en del mænd på turen, men han havde også en masse krigselefanter med, og langt de fleste af dem, de døde på turen, frøs ihjel og styrtede i døden og sådan noget, fordi de har farlige bjergpas. Og det er tarveligt. Nu skal jeg passe på, at jeg ikke bliver cancelled. Det er synd for elefanterne. I første omgang der er det synd for dem og dyrplageri, at det skal gøres til krigselefanter, fordi skrækkeligt. Men lad os bruge undskyldningen. Det var en anden tid. Det er en historie, som er fascinerende at fortælle. Som er en del af den samlede historie om slaget ved Cannae og Hannibals ydmygelse af romerne. Ikke? Det er sådan en historie, jeg vil sidde her og fortælle. Jeg vil fortælle den på den her måde. Jeg sidder og snakker nu. Jeg vil ikke have et script, som jeg har i de almindelige videoer. Men jeg vil måske starte med at sige, som jeg nu har fortalt den her, det her med fortællingen, det vi skal tale om i dag, det er en udvidelse af fortællingen, som vi har haft på kanalen, slaget ved Cannae, hvor Hannibal ydmygede nogle romerne. Lige meget kort fortælle det her med slaget ved Cannae. Han traskede over Alperne med sin hær, og så knuste han romerne. Men det jeg egentlig vil fokusere på, det er det, der skete forud for det. Jeg nævnte det lige før, den her tur over Alperne, og så bare lige sidde og fortælle lidt om det. For at ligesom at have et format her på kanalen, som er hurtigere at lave, som gør, at der kommer mere op på kanalen, flere historier, mere indhold, mere dybde i nogle af de historier, man allerede kender, som vi allerede har haft på kanalen, men hvor det også bliver sådan lidt mere naturligt, hvor jeg fortæller, og i øvrigt, måske kommer jeg til at klippe en lille smule. Det er ikke meningen, at jeg vil klippe særlig meget i det her. Hvis jeg sidder og laver alt for meget bebu, så kan det godt være, at jeg klipper dem ud, for jeg kan heller ikke selv holde ud og høre på det. Jeg er irriterende. Jeg er ked af, hvis jeg kommer til at gøre det for meget, også nu her. Så kan det være, at jeg klipper det ud. Men ellers så er det faktisk min mening, at jeg vil komme til at klippe så lidt som overhovedet muligt. Jeg har heller ikke tænkt mig at smide en masse billedmateriale ind over. Det gør jeg nok en lille smule alligevel, hister her. Men ideen er faktisk bare, at jeg sidder og fortæller. Og så er der hele den her... Så er der hele den her ambition, jeg har haft også i lang tid om at gøre det her format, hvis der blev sådan et format, hvis der bliver sådan et format, og gøre det til en livestream på et tidspunkt, til en fast livestream, hvor det kan være mere sådan frem og tilbage, hvor vi kan diskutere, og hvor du derude kan stille spørgsmål, imens jeg fortæller det her om krigselefanterne og så videre. Ikke? Det kan også være om Apollo 13-missionen. Der har jeg jo fortalt historien. Jeg håber, du har set videoen på kanalen. Jeg synes selv, det er en vildt fascinerende historie. Men så fokusere på et specielt punkt i Apollo 13-missionen. Det her med, at ilten sev ud. Astronauterne risikerede at blive kvalt i deres egen udåndingsluft, fordi fartøjet blev fyldt med CO2, fordi luftfiltreringssystemet er gået i stykker, så de måtte selv, fordi de her dygtige, mega kloge mennesker, de selv fandt ud af at få bygget et luftfiltreringssystem ud af nogle plastikkasser og rør og papkasser og plastikrør og gaffatape og sådan noget, fik de selv bygget et luftfiltreringssystem, som gjorde, at de ikke alle sammen døde. Og sådan noget. Altså det er jo sådan en historie, man også skal fortælle i det her format. Så med det sagt, så er det den ambition, jeg har. Og der kom lige sådan et måske vil jeg klippe det ud, måske vil jeg ikke. Jeg tror, det kommer an på, når jeg selv har set det igennem, hvor mange og jeg synes, der er. Men det er faktisk min idé. Det er min ambition at lave nogle flere af de her videoer, fordi der vil vi kunne få nogle flere fortællinger ind, noget mere dybde på de fortællinger, der allerede er.
Og det er bare det, jeg gerne vil. Jeg har også noget andet i støbeskeen, som jeg er i gang med at arbejde på. Længere fortællinger, som kun bliver på lyd, men det bliver i et andet format, og det er ikke sikkert, det kommer på YouTube. Men det vender jeg tilbage til. Det er noget mere ambitiøst, synes jeg selv. Men det arbejder jeg på. Det skal jeg nok løfte slør for, når det bliver aktuelt. Men det her, det er i hvert fald det, jeg har tænkt at gøre i den her omgang. Så jeg håber, I derude har lyst til at give det en chance og give feedback på. Igen, som det også altid er, som det var med den listen. Der var den sidste video, der var her på kanalen. Det var jo en liste. Hvilke historier synes I kunne nyde godt af sådan en snak? Kunne nyde godt af at dykke ned i bestemte detaljer fra den historie? Ja. Det er faktisk det, der er min plan. Så det her, det bliver lige introduktionen til det. Jeg vil lige om lidt, regner jeg med, optage den første af de her videoer, så håber jeg virkelig, I synes om det, og har lyst til at give noget feedback på, hvad I synes om det, hvordan det fungerer i forhold til de andre videoer, om I synes, det giver noget ekstra, og hvis det er noget, I gerne vil beholde, gerne se mere af, have flere fortællinger, have mere indhold, så hvilke videoer jeg skal tage under behandling, hvilke videoer skal det være fra videoen om kong Leonidas og hans 300 spartanere, er der et specifikt punkt, vi skal tage ud af den og have en sludder om, passer det her, den her sekvens fra filmen, passer den virkelig, er det virkelig historisk underbygget, og så videre. Vi kan også gøre det en gang imellem, det her med at simpelthen tage et klip ud fra filmen for eksempel, og jeg reagerer på det og giver mit besøg i forhold til, hvad siger historikerne egentlig, hvad siger dokumentationen fra den gang, altså sådan de græske overleveringer og den slags. For det fede ved den historie, det er jo, at selvom altså filmen 300 er sådan dramatiseret, og der er ting, der ikke er helt skarpe på det historiske, så er historien om Leonidas og hans 300 spartanere totalt funderet i historien. Det er så vildt. Selvom de var jo ikke kun 300, de havde også en masse græske, nogle tusind græske allierede. Det har de jo også i filmen, så det er ikke fordi, det kun er dem, men det er totalt historisk velunderbygget, så der er slet ikke noget der. Det kunne være en del, hvor vi sidder og ser et klip og siger, er det her egentlig historisk underbygget, eller er det her overdrevet? Altså sådan noget. Det er også noget, jeg tænker, vi kunne gøre. Det bliver en lang video det her, jeg sidder bare og sluder, og det er faktisk det, der er min mening med det. At jeg kan få lov til at, det er også fordi, det er min kanal, og jeg vil have lov til at sidde og sludre og bare plapre derudad til jer derude, til dig derude, fordi jeg synes, vi er ligesom der, hvor vi godt kan nørde. Det behøver ikke at være en scriptet fortælling. Jeg har det i hvert fald sådan, når jeg nørder noget, så nørder jeg det i bunden. Det gør jeg i hvert fald typisk. Og når jeg går ind i en snak og noget og fortæller nogen om noget, så skal du ved du hvad, om det her, og det her, og det her, det er jo også sindssygt. Det her, det er jo for vanvittigt, og nu skal du bare høre, og så kan jeg virkelig køre ud af en tangent. Det her, det er jo muligheden for at gøre det. Så hvis du derude, godt kan lide at nørde sådan noget lige så meget som jeg kan, så håber jeg har lyst til at nørde med. Også selvom jeg ryger ud af en tangent nogle gange og bare plapper derud af, og måske lige skal bruge noget tid på at finde tilbage til hvad det egentlig var, jeg startede med at tale om. Og det er et andet forum at se mig i, det ved jeg godt. Jeg plejer at stå og være meget sådan og fortælle det meget sådan speaker-agtigt. Det er jo det, jeg har været vant til. Det kommer også fra min baggrund. Den jeg er, og det jeg er opflasket med, min uddannelse og den slags. Men jeg kan også bare godt lide at nørde snakke. Og det er også derfor, jeg synes, det vil være fedt på sigt at gøre det her til en livestream, hvor I kan kommentere, og vi kan køre lidt frem og tilbage. Det kunne være mega fedt. Jeg vil gerne starte med at gøre det på den her måde, bare sådan for at finde ud af, at det her er et format, der virkelig fungerer. Så jeg kommer også til at få en lidt anderledes. Jeg regner med at smide en green screen ind bag mig, så vi lige kan have lidt, altså noget der ser ordentligt ud. Selvom jeg kan godt lide mit maleri. Det er købt på Bali,
Jeg ved ikke, hvorfor du skulle have det med. For mange år siden. Ja. Det sjove er, det maleri, det faktisk købt på Bali 2 måneder, tror jeg, før jeg lavede min allerførste YouTube-video på Illustreret Videnskab. Ja, så det er vildt nok, ikke? Godt. Det var en lille fun fact. Jeg tror faktisk, det var det, jeg ville lige den her omgang. Lige om lidt, så laver jeg den første video. Og jeg håber virkelig, at du har lyst til at se med, og at du synes om det. Og jeg kommer nok også til at justere på formatet lidt, men det er det her, der sådan er min mening med det. En mulighed for mig til bare at plapre. så det håber jeg, du kommer til at synes om. Og har lyst til at plapre med, når jeg på et tidspunkt forhåbentlig gør det mere interaktivt. Og ja, indtil da, så er det bare kommentarfeltet, så er det chatten i premieren inden videoen og sådan noget. Giv den gas. Jeg læser dem, og jeg svarer på så mange jeg kan. Og nu er jeg sådan nået til det der punkt, hvor jeg normalt jeg synes, jeg skal finde en måde at stoppe på. Og jeg har jo ikke en afslutning. Jeg har jo ikke planlagt en afslutning, ligesom jeg har på de normale videoer. Så i virkeligheden, så tror jeg bare, jeg vil sige som altid tusind tak, fordi det virker lidt forkert at sige, gør det ikke det? Tusind tak, fordi det hører lidt til de almindelige videoer. Jeg håber, at du har lyst til at følge med i de nye videoer. Jeg håber at se dig i kommentarfeltet og som like og subscribe og den slags. Ja. Tusind tak, fordi du ser med. Jeg håber, vi ses.